Nej. Selvom det er sådan en billig trailer fra Harald Nyborg. Og hvis der er nogen, der tænker, var der slet ikke noget af det her, der gik noget galt for dig med det? Jo, det var der. Så er det over med at køre grisetransport. For nu skal jeg have sat den her nye bundplade i den her trailer her. Og selvom det er sådan en billig trailer fra Harald Nyborg, så har den faktisk gjort det rimelig godt. Og nu kan jeg ikke huske, hvornår det var, jeg købte den. Det har enten været i 1999 eller i år 2000. Og jeg har faktisk ikke sådan pille helt vildt meget med den, siden jeg fik den. Ikke andet at jeg satte nogle andre hjul på et tidspunkt, så fik den lige nogle nye dæk sidste år. Og det mest utrolige er, at jeg faktisk ikke skiftet en eneste pære i den indtil videre. Men nu er det her bundpladefis her ikke sådan skide godt med, fordi at, det vil gå helt i opløsning. Og nu har jeg så passet lidt godt på den, fordi at, da den var helt ny, så fik jeg fat i sådan en fiberplade her, der lige sådan en dokplade på overfladen, som jeg så lagde ovenpå her. Ja, det blæser herude helt vildt, hvilket er lidt træls. Så lige så for at beskytte bunden lidt, fordi jeg har købt med nogle murbrokker og fliser og alle mulige i den. Og nu ved jeg så ikke helt, om jeg lægger den i igen, eller om den lige bliver sat til siden. Det skal jeg så finde ud af. Men først så skal jeg så se, om jeg kan finde ud af at pille det her fra hinanden, så jeg kan få den her gamle plade her pillet ud, og så få den nye sav til, og så få den lagt i. Og det eneste, jeg måske tror, jeg skal slås sådan lidt med en bolde, som sidder herinde under, lige her. Der sidder sådan en bøsning, for man lige skal klemme vangen sammen her, hvor der sidder sådan en lang bolde. Det er måske en bredere bold, det ved jeg så ikke helt. Og nu tror jeg ikke, jeg har sådan nogle lange nogen, så jeg håber, jeg kan pille dem derud og så bruge dem igen. Men nu skal jeg først lege lidt med det her. Og man kan sige, at alle de andre bolde, som holder bunden herinde, de er sådan mere eller mindre gået løs, og hele bundpladen her ligger faktisk bare løs i den. Så det burde ikke være svært at pille det fra hinanden. Nej. Nu har jeg så fået alle mine rustne bolde af det her skrammel her, sådan at få den her til at lægge løs. Og i sin tid, da jeg puttede den i, det var sådan et eller andet med at lægge den ovenpå, så stod jeg hop ovenpå den, sådan at den sagde lige pludselig, vum, så sad den der. Men det er så også fordi, at den her plade har lidt mindre at lave den bundpladen, så den lidt nemmere kunne passe ned i. Men nu er jeg så ude i et lille problem, kan man sige. Fordi at nu når jeg kommer så langt, at jeg skal have den her bundplade ud, så kan jeg ikke trække den ud, fordi der er sådan en hjørne her, der er lukket her. Og den eneste måde, jeg lige kan gennemskue, at jeg kan få det her ud og ind igen på den her nye plade, når den kommer i, det er, at her om på siden her, der sidder der tre popnitter her. Og det bliver sådan lidt til at bore ud, så jeg kan få hele hjørnet her pillet af, sådan at den der forsvinder, og jeg kan trække det her den vej ud.
eftersom man er nødt til at save sådan en plade her over, så udlægge de der kanter, der er sølvet, så lige gør et lille forsøg på, det måske holder lidt længere det her, så nu giver jeg lige noget sort maling her på de her kanter her, hvor jeg lige har savet dem over. Nu får du så et par gange her, fordi nu tørrer det så også heldigvis rimelig hurtigt i dag, og nu er det sådan lidt blæsvær og dejlig solskin, så igen. Kald mig tosset, hvis jeg har lyst. Nu fik jeg lige sådan en god idé med, at der er sådan lidt overflade rust på det her. Og nu har jeg så alligevel sådan en stor dunk med noget suvo undervogn sulte til at stå. Og så tænkte jeg, så kunne man lige så godt give noget af det her et godt lag af det, fordi så kunne det være, at det måske bare holder sådan lidt bedre. Og nu igen, så er det dejligt, at det også er varmt, fordi at så tørrer det her sådan lidt hurtigt, så man kan få givet nogle gode lag. Og nu har jeg så faktisk hele vejen rundt her i kanterne her på nogle vangerne, der han på oversiden og herover i det to gange lige nu, så nu vil jeg være sådan en dejlig klæbag. Så det skal nok blive sjovt, når jeg skal til at lægge min plade på, og så bore huller bagefter. Nu mens min undervognsolie har trukket lidt her, jeg har sæsket lidt mere på, så det lige før den næsten er helt undervognsbehandlet indeni. Og det, man kan faktisk se, at det rimelig sådan hurtigt virker, fordi at herinde er der faktisk allerede at løbe igennem de to samlinger, der er her. Så det er nok meget godt, men i mellemtiden så har jeg så lige ved at finde nogle bolde, lidt forskellige, og nogle skiver og nogle låsemetrikker. Og nu er jeg sådan set klar til at prøve på, så man kan få sådan den der plade der heroppe på. Så uden at få mig selv fældt ind i alle det her olie her. Så det skal nok blive sjovt. Og nu vil jeg så prøve at se, om det kan lade sig gøre for mig at få det vendt sådan, at den her kant, som jeg savede af og så malede her, at jeg kan få den til at være hen i forenden, og så måske skubbe den godt op i det der olie derhen, så det kan ligesom kan soppe lidt i det også. Men nu skal jeg så prøve at se, om det her det lykkes for mig, uden at blive helt fedtet ind.
altså godt have tænkt mig, at jeg havde nogle nye af de her brædebolde, og så de her store skiver her til det her, men det er... Nej, altså det er svært ikke. Nu bruger vi det her, det ser også ud til, det holder vældig fint, fordi at de her bolde her kunne heldigvis bruges igen. Jeg ville ikke være meget heldig, fordi at jeg havde ikke nogen nye. Så det er sikkert også godt nok. Sådan. Færdig. Og jeg er blevet enig med, selvom indtil videre, at den der sort fætter, der den kommer ikke i. Og det her, det gik, så det ser rigtig fint. Bare det bortset fra, at der er sådan et par hjørner hernede, som ser sådan lidt træls ud, fordi det gaber her lidt her. Men det har det så altid gjort. Og så har jeg så lige en bule hernede, som jeg skal prøve at se, om jeg kan få rettet op på et eller andet tidspunkt. Og hvis der er nogen, der tænker, var der slet ikke noget af det her, der gik noget galt for dig med det? Jo, det var der. Og det kan I se lige her. Nu er det. Nemlig, fordi af en eller anden grund, så der er så sgu af de der hjørner, der er sat på. Så viste det sig, at bundpladen var for langt ude, hvilket jeg ikke forstår, fordi at da den var helt ny, så kan jeg nemlig huske, at den lagde sådan helt fint op ad den kant her. Men måske har der så været lavet et par hakker her, som jeg ikke kunne huske, og ikke kunne se på den gamle plade, fordi den var så smadret. Men jeg håber i hvert fald på, at det her det skulle holde og virke i meget længe. Og jeg håber også, at I synes, at det her er sjovt at se. Så det er jo det.